Den 26. november 2024, der gik Kia EV3 hen og tog titlen som årets bil i Danmark. Det gjorde den sådan lige et mulehår. Eller, jeg ved faktisk ikke, hvor meget et mulehår er, men det gjorde den ret tæt foran Skoda Elroq, og på en ret sikker tredjeplads, der fandt man så Renault Scenic, og så var det så, at de resterende finalister, de sådan var noget længere tilbage i feltet. Faktisk er det sådan, at når årets bil 2026 skal kåres, altså derhen i efteråret 25, så er jeg blevet optaget som et af de her jurymedlemmer. Jeg er simpelthen blevet optaget i det, der hedder Danske Motorjournalister, og derfor så får jeg mulighed for at tage dig med til nogle af de arrangementer, hvor bilerne bliver prøvekørt, og hvor man ligesom vurderer de her forskellige finalister op mod hinanden, og det håber jeg, du har lyst til at se med på. Oh well, nu har jeg fået lov at låne den her Kia EV3, og ja, den er møgbeskidt, men det bliver biler i januar måned. Jeg har for længst opgivet at holde de her biler rene til videoerne, fordi jeg også kører i dem. Jeg finder ud af, hvordan de er at leve med. Så derfor så har jeg sat mig for at finde ud af, hvad der er, der gør, at den her bil åbenbart er årets bil i Danmark 2025. Videoen her er bragt til dig i samarbejde med Energi. Energi er det energiselskab, jeg selv bruger, både til huset, men altså også der, hvor jeg har den ladeaftale, jeg benytter til at lade min egen bil med. Og det gør jeg, fordi jeg godt kan lide den ordentlige måde, hvorpå tingene foregår på, og så er priserne rimelige. Videoen er også bragt til dig i samarbejde med Det Grønne E. Der er over 250 værksteder i Danmark med Det Grønne E på facaden. Og når du finder sådan et værksted, så finder du et værksted, der har specialiseret sig i at servicere og reparere el- og hybridbiler. Så er videoen bragt til dig i samarbejde med Keratech. Keratech er eksperter, når det drejer sig om dæk og fælge og dermed komplet hjul til elbiler. Sidst men ikke mindst, så er videoen bragt til dig i samarbejde med Midtvest IT i Herning. Midtvest IT har specialiseret sig i IT-sikkerhed og telefoni til virksomheder, og via deres website, der kan du helt gratis og uforpligtende tage et tjek af din virksomheds IT- og telefoniløsning. Husk, at der ligger relevante links i videobeskrivelsen, og at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere. Kia EV3 fås med 2 batteristørrelser og i 4 udstyrsvarianter: Access, Prestige, Upgrade og GT-Line. Access og Prestige fås både som standard range og som long range udgaver, hvor Upgrade og GT-Line kun fås med det store batteri. WLTP-rækkevidderne de spænder fra 435 km til lige over 600 km. Billigste Access-variant har fornuftigt udstyr, men jo mere du betaler, jo federe bliver bilen. Jeg vender tilbage til, hvilken udgave jeg vil vælge sidst i videoen. Jeg vil gerne starte med at tale design af Kias EV3'er. På mange måder så ligner den jo en EV9'er, der bare står længere væk. Fronten her er meget inspireret af Kias nye designsprog, det som Kia kalder Digital Tiger Face. Noget af det, man kan kende det på, det er jo de her meget opretstående forlygter, som har de her små dioder i, som næsten ligner små laserkanoner, man kan køre og fyre efter, du ved, de andre bilister. Så er det jo også, at det her det er en upgrade-udgave. Det vil sige, at hvis du går helt op i GT-Line-udgaven, så vil du få en lidt anderledes forkofanger. Du vil få nogle lidt mere blanke lister rundt omkring. Sådan nogle små detaljer, som jeg måske godt kan være til fælles for. Set fra siden, så er det igen meget Kia EV9-inspireret. De her hjul, der nærmest ligner noget, der skulle være lavet på en fabrik, der laver plastikklodser til at lege med i Billund. Og ellers meget boxy design. Hvordan det påvirker aerodynamikken, særligt ved høj hastighed på motorvejen osv., det finder jeg ud af i en opfølgende video til den her video, hvor jeg selvfølgelig kommer til at lave min Odense Challenge, ligesom at se, hvordan bilen her den klarer høj hastighed på motorvejen med forbrug og dermed rækkevidde. En lille ting, som jeg kom til at spekulere lidt på, som dog ikke er et problem herhjemme. Mine børn, de er 9 og 12 og absolut høje nok, men det er det her dørhåndtag til bagdørene, som sidder heroppe, som jeg tænker, at helt små børn, altså når de nu alligevel kan gå og måske selv vil gå ud i bilen, de kan altså ikke nå det der håndtag der. Om det er et problem eller ej, det ved jeg ikke. Bagfra, der synes jeg ser inspiration hos BMW. Jeg synes generelt, designet bagfra minder meget om en BMW i3, en bil, som jeg jo faktisk har udtalt, synes jeg var den grimmeste BMW nogensinde. Men en designdetalje mere, som også, tror jeg, og du må rette mig, hvis jeg tager fejl, er inspireret af BMW. Det er den her skjulte bagrudevisker, der sidder helt heroppe under. Du kan se den køre her. Det tror jeg så første gang på en BMW 2-serie. Når vi snakker kabine i Kia EV3, så vil jeg gerne starte bagi. Der er forholdsvis lyse nuancer i den her upgrade-udgave. Personligt så er jeg lidt mere til mørke sæder, mørk himmel osv. Men udover det, så er det jo, at bilens sådan meget boxy design, det måske begynder at betale sig lidt her, fordi for mig der er der rigtig fin plads. Forsædet her det er indstillet til mig. Jeg er 1,76 m. Der er god plads til knæerne, jeg har god plads til hovedet, og der er også plads til, at jeg kan få mine fødder
ind under sædet. Men som jeg plejer at sige, ergonomi, det skal du selv forholde dig til. Er du 2 meter høj, har du 2 meter høje børn, jamen så vil du få en anden oplevelse, end jeg har. Udover det, så er pladskvaliteten den samme bagi, som den er foran. Thumbs up for det. Du har det klassiske armlæn med kopholderne her, men altså ikke skilemmen om til bagagerummet. Nu er den her bil, det er jo en upgrade udgave, og der har du altså også som standard sædevarme i bag. Og det kan godt ske, at du synes, at det lyder som sådan en lidt ekstra nice to have ting. Men hvis du først har vendet dig til at have det, eller jeg vil sige det på den måde, hvis du har vendet ungerne til at have det, så er det altså svært at vende dem af med igen. Så har du de her små USB-C-stik, der sidder i forsædet, der kan lade ungernes aggregater op. Du har luftdyser til personerne i bag. Bilen her er bygget på en dedikeret elbilplatform, det vil sige, at du har den helt flade bund hele vejen over. Og i det hele taget, så er der ikke ret meget, jeg ikke kan lide på bagsædet af den her bil. Men noget af det, der er et lille minus ved EV3'eren, det er, at du har Isofix på de 2 yderste bagsæder her, men altså ikke på det forreste passagersæde, som man ser hos visse andre producenter. Heroppe foran i EV3'eren, der fortsætter de gode takter. Lækre materialer. Det er ikke premium materialer, men det virker bare herregedin. For eksempel de her knapper her, de virker jo til at være taget direkte fra Kia EV9'eren, en bil, der kan koste over 700.000 kroner. Jamen, det er bare gedin, og du tænker bare, at de her knapper, den kan jeg sidde og trykke på resten af mit liv, uden at de går i stykker. Det er også fornemmelsen, når du har vedrettet stilkene og så videre. Det hele virker lækkert vægtet. Det virker som noget, der bare kommer til at holde i 100 år. Generelt, materialekvaliteten, den er fin, som nævnt, uden at være premium. Og så er der altså de her skærme her foran. Det er jo nærmest en stor skærm, som ligesom er delt op i nogle forskellige felter her lige foran rattet, hvor du altså kigger gennem rattet. Jamen der har du dit instrumentkloster, hvor du blandt andet kan beslutte dig for, hvilke data du vil have i den midterste del. Du har selvfølgelig dine kilometer i timen ude til venstre og så videre. Det er alt sammen rigtig fint. Det her lille stykke drejer sig om dit klimaanlæg, hvor du altså også har nogle fysiske genveje, fysiske knapper til det. Generelt er der bare rigtig mange fysiske, taktile knapper i bilen, og tak for det. Og den sidste del af skærmen, den her store infotainment-del, den er egentlig rigtig fin. Forstået på den måde, at du naturligvis har trådløs Apple CarPlay, har du fået i dag. Det har jo ikke været en selvfølge i Kia-biler tidligere, men det har du altså nu. Navigationsanlægget, det fungerer også rigtig godt. Du har estimeret state of charge, du har mulighed for at aktivere prækonditionering på sådan en lidt manuel måde, hvor du dog stadigvæk skal navigere mod en HPC-lader. Hvordan det kommer til at virke i praksis, det viser jeg i en opfølgende video til den her. Og så er der nogle widgets, når du kommer her ind, hvor du blandt andet kan se dagens vejr. Du kan også gå ind og følge, og det forstår jeg ikke, hvorfor man har bygget i bilen. Det er ikke noget, jeg har brugt ret meget tid på. Du kan følge dit yndlingssportshold osv. Men det, jeg har fået at vide af Kia, det er, at der kommer en opdatering her i Q1 2025, hvor du blandt andet også får mulighed for at downloade Spotify. Og der er det ligesom for mig den sidste grund til, at jeg ikke behøver en Apple CarPlay længere, fordi jeg vil gerne bruge bilens egen navigation som nævnt, og hvis der så er Spotify, der er logget ind i bilen, jamen så synes jeg bare, at det er den fede måde at bruge softwaren på. Så er der naturligvis bilens app. Og den app, den indeholder også alle de der klassiske features, du altid regner med at få til en elbil, at du kan styre, hvor meget bilen skal lades op hen over natten, for eksempel. Du kan starte bilens klimaanlæg, du kan låse bilen op og i. Men vigtigst af alt, for mig i hvert fald næsten, det er, at du også kan bruge bilens mobiltelefon som nøgle til bilen. Lidt som man startede med at lære at kende hos Tesla, og flere biler har ligesom adapteret sidenhen. Så er der nogle andre små finurlige finesser i bilen her. Du har induktiv opladning af din mobiltelefon. Du har det her lille cafébord, man så lige kan trække ud, og så kan man, det ved jeg ikke, have lidt mad stående, måske en laptop eller et eller andet. Det er ikke noget, jeg sådan har brugt vanvittigt meget. Til gengæld, så er der det her armlæn her, som du kan løfte op, men der er ikke noget aflæggerplads herunder. Virker måske lidt spildt. Sidst men ikke mindst, så har du de her USB-C-stik her, som man kan vælge, om bare skal være opladningsstik, eller om de også kan kunne overføre data mellem din mobil og din bil, for eksempel. Et par ting mere. Du kan naturligvis tale håndfri i din mobiltelefon i bilen. Det fungerer hæderligt. Det er ikke den bedste lyd i verden, men det er forståeligt, og det fungerer. Så er der det her Harman Kardon lydanlæg. Jeg har ikke noget særligt at sige om det. Det er ikke outstanding, fantastisk. Det lyder okay, der er en fin balance i hele lydbilledet, men lydtrykket, overskuddet og ja, lækkerheden af lyden, den udbliver lidt. Så alt i alt, så synes jeg, at Kia EV3 efterlader et positivt indtryk af kabinen. Noget andet, som så er en lille smule underligt, det er, at en Kia jo aldrig er født med kicksensor. Jeg har ladet mig fortælle af Kias pressechef, at når man stiller sig bag ved bilen, og den ellers er låst, jamen så skulle den faktisk
åbne, hvis bare man står bag bilen i 3 sekunder. Jeg ved altså ikke, hvad det er, jeg gør forkert. Det forstår jeg ikke. Bilen her, den har elbagklap. Og hvis man kigger på det her bagagerum, så vil jeg sige, at det er hæderligt. Men jeg synes heller ikke, det er mere end det. Bilen her, den understøtter så både V2X, og det er sådan en form for strøm tilbage fra batteriet til alt muligt, og V2L, altså hvor du så bare kan trække strøm ud af dit batteri, faktisk op til, jeg mener det er 16 ampere 230 volt, så det vil sige, at du kan faktisk køre en hel havefest for strøm, du har fået refusion for. Jeg ved ikke, om jeg skal sige for højt. En anden super fed ting ved en Kia EV3, det er, at du får en frunk. Det er ikke verdens største, men den er stor nok til, at du lige kan placere dit ladekabel herude foran med en lille bit smule fingersnille, og så er du da fri for at få et møgbeskidt ladekabel om at ligge i bagagerummet, særligt hvis du har destinationsladet på en våd parkeringsplads eller noget. Og så vil jeg gerne tale lidt teknologi, fordi traktionsbatteriet i en Kia EV3, der har du jo 2 valgmuligheder. De 2 basisudgaver, det der hedder en Access og en Premium, der kan du vælge mellem en Standard Range udgave og en Long Range. Batteriet, det ligger hernede i bunden af bilen. Der er altid tale om en koboltholdig kemi, og det er altid en 400 volts arkitektur. Den her bil, det er jo en upgrade, og den fås kun som long range, altså med det store batteri. Og hvis man kigger på WLTP-opgivet rækkevidder, så starter de omkring 435 km, og den bil EV3 med længst rækkevidde, der er det lige over 600 km. Jeg mener, det er 604 km. Hvis vi skal grave lidt dybere i batterikapaciteter, så har jeg lige nogle noter her. Så er den her bil opgivet på Kias website til at have det store batteri på 81,4 kWh. Men det er altså bruttokapacitet. Ifølge EV Database, så er det 78 kWh netto. Og så er der jo standard range udgave med det lidt mindre batteri. Det står opgivet til 58,3 kWh, og det er nok i realiteten 55 kWh netto. Når vi snakker opladning af de her batteripakker, så uanset om det er den lille eller den store batteripakke, så er det lige omkring en halv time, du skal forvente, at du skal vente på at gå fra 10 til 80%, hvis batteriet ellers er prækonditioneret. Det er en smule sløvere, end det for eksempel er i Volkswagen-produkterne, hvor et lignende batteri i dag vil lade på en 5-26 minutter. Ellers så ligger der en permanent magnetmotor herude på forakslen. Bilen er altid forhjulstrukket, yder 150 kW, 204 hestekræfter og 283 Nm. Det giver bilen respektable accelerationspræstationer, men husk, at hvis du går op i acceleration, og du gerne vil have en Kia EV3, så skal du tage den med det lille batteri, for det er den samme motor, der ligger der, og batteripakken, altså den lille batteripakke, den er altså cirka 100 kg lettere end den store batteripakke her, som den vejer lige omkring 470 kg. Okay, lad os lige tage nogle hurtige formalier først. Den her video, den producerer jeg på egen hånd. Jeg har lånt den her bil af Kias danske importør, men der er ikke nogen penge imellem os. Og det vil altså sige, at Kias danske importør heller ikke har mulighed for at se den her video igennem, inden den bliver uploadet, og de har heller ikke indflydelse på, hvad jeg siger i den her video. Men den her video har en sponsor, og det er energiselskabet Energi blandt andet. Jeg bruger jo selv energi, og det gør jeg, som jeg har nævnt i starten af videoen, både til at forsyne mit hus med strøm, men altså også at lade min bil. Det er jo det her jyske, oceanske firma, hvor tingene bare foregår på en ordentlig måde. Tjek deres Trustpilot, prøv at ringe til deres support, så er jeg ret sikker på, at du finder ud af, hvad det er, jeg mener. Noget andet, det er også, at priserne, de er super fine. Jeg får den højst mulige refusion i øjeblikket. Det er i dag 89,5 øre. Her fra den 1. januar, der bliver der ændret lidt ved afgifterne og dermed også refusionen. Og udover det, så giver jeg 69 kroner i måneden for det her serviceabonnement, der sørger for, at jeg naturligvis får min refusion. Udover det, så får jeg også fuld garanti på ladeboksen. Alle de her ting. Hvis du kunne tænke dig den samme løsning, som jeg har, så er du meget velkommen til at bruge det link, der ligger i videobeskrivelsen. Og hvis du tager fat i energi, så hils dig fra mig. Og hvordan kører en Kia EV3 så? Jo. Den kører meget almindeligt. Forhjulstrækket i sig selv i en elbil bliver en lille smule ufedt, fordi den krasser lidt. Den får måske ikke helt bide, og det er en lidt flad fornemmelse. Speederresponsen er også en anden ting, fordi selv hvis jeg går over i sport mode,
Jo, altså når du trykker speederen i bund, for eksempel, den kommer sådan forholdsvis snart, når du slipper speederen, så der er bare den der lille brøkdel af et sekund, inden der sker noget. Altså inden du trykker speederen i bund, efter du slipper den, før bilen egentlig opfører sig anderledes. Og det er jo ikke på nogen måde farligt. Det er ikke der, vi er. Det er bare lidt trist, og det tager noget af køreoplevelsen. Og der vil jeg sige, altså særligt biler som Tesla for eksempel, jamen der har du bare en mega fed speederrespons. Bremsepedalen fungerer godt. Det er rigtig fint. Noget andet, som jeg faktisk også sætter pris på i bilen her, det er de her skiftepadler, der sidder her bag rattet. Fordi at nu sætter jeg min iPedal i level 0, så coaster bilen bare, hvis jeg slipper speederen. Level 1, level 2, level 3. Og det er faktisk hele vejen ned til stillestand. Voilà. Så holder vi stille, jeg rører ingen pedaler. Det er super fedt. Og hvis du ikke kan lide den del, så holder du bare venstre skiftepadel ned, og så kryber den med sådan noget 5-8 km i timen. Og så er der styretøjet. Det er heller ikke noget særligt. Det drejer derhen, hvor du vil, men den her bil, den er sat op til komfort. Det er på ingen måder noget festfyrværkeri at køre. I øvrigt, en anden lille sjov detalje, du får i en Kia EV3, jeg i hvert fald ikke har bemærket, det kan godt ske, den er i andre biler, jeg har aldrig set det før, det er, når du bruger sprinklerne på forruden, så laver den lige recirkulation på klimaanlægget, så du ikke får duften ind. Prøv at se her. Nu, hvis jeg lige prøver at bruge det en gang. Se der. Forhindrer automatisk, at lugten fra sprinklervæsken trænger ind i kabinen. Nå, er det fint. Jeg vil også gerne tale assistenssystemer i bilen her, fordi at de er udmærket, men de er middelmådige. For eksempel, nu ligger jeg og kører med autostyring, som faktisk fungerer okay godt. Det er noget af det bedre, jeg vil sige, jeg har prøvet af autostyring. Det virker meget tillidsvækkende. Jeg ligger og kører en 60-zone lige nu. Bilen den har skiltegenkendelse. Nu kører jeg ud af 60-zonen lige her. Og det, der sker nu, det er, at man måske kan se, at der kommer en pil op. Det vil sige, at jeg manuelt lige skal give kontakten et vip op. Men nu skriver den faktisk i head-up-displayet, at fra nu af vil den automatisk tilpasse hastigheden. Okay, herhen er 70-zonen. Bilen fortsætter med 80 indtil videre. Jeg passerer 70-zonen om sådan noget 50 meter. Nu passerer jeg 70. Den siger 70. Og nu går den så ind. Du kan høre de der 2 ding, der kommer efter hinanden. Det første ding, der registrerer den 70, så går den kører nok 20-30 meter mere, så registrerer den et ding mere, og så går den ned på 70 af sig selv. Så det er altså her på landevejen. Nu kører jeg ud af 70-zonen. Igen. Første ding, så er det 80. Anden ding. Nu indstiller jeg hastigheden til 80. Noget andet, som også fungerer i bedste fald middelmådigt, det er den adaptive fartpilot. Den får du altså i en EV3'er allerede fra billigste variant, altså det, der sørger for, at den holder afstand til den forankørende osv. Og den adaptive fartpilot, den er sådan en lille bitte smule nervøs. Den er ikke så jævn. Sidst men ikke mindst, så vil jeg også gerne tale om lygterne i Kia EV3'eren, fordi det her det er jo en upgrade-udgave, og den har altså den store lygtepakke. Det, som Kia ville kalde bi-LED projektionslygter. Og der troede jeg først, at det var Matrix-teknologi. Det mindes jeg, at det var i Kia EV9'eren, om end det ikke var det mest raffinerede, jeg havde kørt med. Men her, der er det altså bare automatisk op- og nedblænding. Der er underkøbet nogen, der blinker lidt, der er en gang imellem. Men jeg vil så sige, at lysoutputtet, det er rigtig, rigtig hæderligt. Det har jeg glædet mig til. Jeg vil gerne rasle-teste den her Kia EV3. Den virker så bundsolid indeni. Men hvordan er den, når jeg så kører ned ad Smedegade i centrum af smukke Varde? Den her gamle middelalderagtige gade, hvor der ligger brosten, og det hele er ujævnt. Jeg kører ca. 15 km i timen, og lad os så få afklaret, om Kia rent faktisk har bygget en bil, der ikke rasler. Ja, det er mit kamera, der rasler lidt. Ellers vil jeg sige, sådan Kia. Ingen klinke-klanke, det kan jeg lide. Der er ikke nogen tvivl. EV3'eren her, den har masser af ting kørende for sig. Den har 7 års garanti, eller 150.000 km, hvad der måtte komme først. Og så virker den bare som en rigtig velbygget bil. Prøv en gang at høre lyden her.
Det lyder solidt. Det lyder som en bil, der holder i mange år. Men er den værdig til titlen som årets bil 2025 i Danmark? Onde tunger vil jo sige, at hvis Semler havde været lidt hurtigere ude med garantien på deres Elrock, så havde den muligvis taget pladsen. Jeg har ikke kørt Elrocken endnu. Det kommer jeg til på et tidspunkt, og derfor så skal jeg ikke kunne udtale mig om den del. Men skal du vælge den? Og i så fald, hvilken udgave skal det så være af en Kia EV3 årets bil i Danmark 2025? Personligt, så vil jeg indrømme, det her det er ikke en bil for mig. Jeg synes ikke, at køreoplevelsen den er noget særligt, og det er altså en dealbreaker for mig. Noget andet, der også er en dealbreaker for mig, det er designet, og det er selvfølgelig en subjektiv ting. Jeg synes bare, at det her design det fungerer langt bedre på EV9'eren, end det gør på EV3'eren. Men det kan jo stadigvæk være, at du er uenig med mig, og det skal du være helt velkommen til, og så kan det jo stadigvæk være, at du er i markedet efter en EV3'er. Hvad for en udgave skal du så vælge? Personligt, så synes jeg, at der er 2 udgaver, der kan være interessante. Enten så skal man gå fuldstændig jydebanjo og tage den billigste, den her Access eller Access-udgave med det lille batteri. Der er du altså kørende for 270.000, 7 års garanti eller 150.000 km. En yderst velbygget bil, masser af praktik og rigelig rækkevidde til dagligdagen. Den er altså mere rækkevidde, end min egen Boss har, og den er altså rigelig til os, og vi kører altså lidt rundt i hele landet. Men jeg synes også, der er en anden variant, der er interessant, og det er helt oppe i toppen. For hvis du går efter GT-Line-udgaven, så får du selvfølgelig det federe eksteriør, men du får også en masse ekstra udstyr med i prisen, som er det hele værd. Blandt andet nogle bedre sæder, du får head-up display. Og alle de her ting, det synes jeg faktisk også er værd at tage med. Så jeg vil anbefale en af de her 2, og det kan være, at du er uenig med mig, og så skal du være meget velkommen til at fortælle mig det, bare du holder en god tone i kommentarsporet. I øvrigt så laver jeg en video mere med bilen her, hvor jeg tager den på langfart, på motorvejen, høj hastighed, for at se, hvordan aerodynamikken og dermed forbruget, rækkevidden klarer sig, når det går ekstra stærkt på motorvejen. Jeg håber, du har lyst til at se den video også. Hvis du vil se flere videoer om elbiler og ikke kan vente til den næste video med bilen her udkommer, så tjek den video, der ligger lige her. Herover, hvor jeg står med pistolfingre, der kan du trykke, hvis du gerne vil være gratis abonnent af min kanal. Husk, du også kan støtte mig med 29 kroner i måneden, men at du allerbedst støtter mig ved at benytte mine samarbejdspartnere, der er relevante links i videobeskrivelsen. Husk så også at passe godt på dig selv og hinanden på YouTube, og tal pænt i kommentarsporet.